På søndag er der superskål, og hvis der er en ting, et fedt svin, som jeg godt kan lide, så er det at lave mig en god omgang fråd foran fjerneren og se på nogle forvoksede mænd, der render hovedkuls ind i hinanden. Vi skal lave 2 slags monstersprøde veganske buffalo wings og en omgang super ostede loaded nachos. Så følg med! Vi starter med vores buffalo wings, og hvis jeg skal lave mad til en kamp, så vil jeg altså gerne have, at alt er ordnet i forvejen, så jeg ikke skal stå med fedtede fingre og et klistret køkken lige inden kick-off. Som formiddagen, længe før kampen, går forberedelserne i gang. Vores buffalo wings kan laves enten med blomkål eller tofu. Vi starter med at pille bladene af blomkålen. De smager faktisk ret godt, så hvis du har lyst, kan du gemme dem. Stokken er ret nederen, så den kan vi godt skille os af med. Og dernæst skal vi egentlig bare dele hovedet op i nogle små buketter. De må gerne være nogenlunde samme størrelse, så hvis nogle af dem er for store, så snup en kniv og skær fra stoksiden, indtil de sådan deler sig i en passende størrelse. Saml alle dine buketter i en skål og gem de smuldrede rester til en salat eller en stir fry. For at få lidt ekstra smag i vores blomkål, så lægger vi den skulle lige i en saltlag. Til den skal vi bruge 1 liter vand, 1 dl eddike, 25 gram salt, 20 gram sukker, lidt peberkorn og ja, Jonas, et enkelt laurbærblad. Bring det i kog for at opløse salt og sukker, og hæld den kogende lage over din blomkål og lad den stå og marinere i en times tid. Du kan med fordel lægge et låg eller noget andet tungt ovenpå, så buketterne holder sig under overfladen. Hvis du hellere vil bruge tofu, så er proceduren den samme. Bræk tofuen i nogle mundrette stykker. Jeg foretrækker at bryde den med hænderne, så vi får lidt flere kanter og hjørner, der kan blive rigtig sprøde. Jeg hælder den samme lage ud over tofuen og lader den stå i en time. Men hvis du nu havde travlt, så kunne du også bare koge tofuen i 10 minutter i den samme saltlage. Når tofu bliver kogt eller kommer i en varm lage, så sker der noget ret interessant. Lagen er selvfølgelig med til at give smag til tofuen, men den ændrer også teksturen ret drastisk. Tofuen vil blive blødere og lidt overraskende også frigive noget væske, hvilket gør, at den bliver ekstra sprød, når den kommer i ovnen. Mens din tofu eller blomkål hygger sig i saltlagen, kan du så forberede din buffalo sauce. I USA bruger de fleste noget, der hedder Frank's Hot Sauce, men da jeg ikke lige havde den, så freestylede jeg lidt, og jeg kom frem til, at en blanding af barbecue sauce, ketchup og så en eller anden form for virkelig stærk hot sauce giver et godt resultat. Jeg har min egen hjemmelavede hot sauce, men du kunne også bruge en sriracha, eller hvad fanden ved jeg. Jeg blander 40 gram af den stærke sauce med 30 gram hver af de andre 2. Derefter smelter jeg 30 gram vegansk smør og steger 4 fed hakket hvidløg, indtil det begynder at blive blødt og lækkert. Så kommer min sovs ned til hvidløgssmøret, og så er det egentlig bare det. Hvis du synes, den er blevet lidt for tyk, så kan du lige løsne den med en smule vand, og så skulle den være perfekt. Til buffalo wings er det klassisk at servere nogle grøntsagsstænger, og så enten en blue cheese dip eller en ranch dressing til. Jeg synes, det er lige grov nok, så jeg holder mig til en lettere version, der består af Alpros veganske yoghurt, tørret dild, hvidløgspulver, sukker, salt og så lidt citronsaft og skal. Det giver et ret godt syrligt og friskt modspil til den ellers sødlige og stærke buffalo sauce. Efter en time er blomkålen nu det, man i fagsprog kalder sprængt, og buketterne har fået sig en lidt blødere tekstur og suget en masse smag til sig. Derfor kan jeg hælde lagen fra og gå i gang med vores panering. Den består af neutral olie, røget paprika, cayennepeber og lidt soja. Smid blomkålen op i og giv det en lille massage indtil indtil alt er dækket i marinaden. Så får den lidt kartoffelstivelse og en omrøring mere. Og til slut noget rasp. Når alt det er rørt sammen, så skulle blomkålsbuketterne gerne have et fint lag af noget klistret stas, som vil blive mega sprødt, når det kommer i ovnen. Spred dem ud på en bageplade, og så er de faktisk klar til at komme i ovnen, når du engang synes, det er snacktid. Du kan gøre nøjagtigt det samme med tofu. Og sørg lige for, at stykkerne er spredt godt ud på bagepladen, så de ikke klistrer sammen og bliver godt sprøde.
Jeg forbereder også lige nogle meget nemme loaded nachos. De bliver snasket til med ost og det, de i Finland kalder for mustapappu, a.k.a. sorte bønner, a.k.a. min livret. Til mine bønner skal jeg bruge en peberfrugt, noget løg af en art og masser af hvidløg. Skær enderne af, squeeze, og så kommer fedtene ud helt af sig selv. Til peberfrugten kan jeg godt lide tryk og flæk metoden. Så kan man bare hive frøstolen ud, uden at spilde noget som helst. Hak det hele i smadder. Det er virkelig ikke særlig vigtigt, hvordan det ser ud, så bare gå amok. Find en varm pande. Et skvæt olie, steg hvidløget i cirka 30 sekunder, og så kommer peber og løg i, og får 2 minutter med lidt salt. Du kan krydre det som du vil. Jeg gik med en teskefuld hver af røget paprika, spidskommen, chipotle chili, oregano og stødt koriander. I med det, sammen med lidt peber, og når det lige har mærket pandens hede, så smider jeg en dåse mustapappu i, med lage og det hele. Det må så gerne lige simre i 5 minutter, så smagene kan blande sig lidt. Som I kan se, så koger bønnerne nu i en lidt tynd sovs, så jeg synes det er nice lige at mase cirka en tredjedel af bønnerne med en ske. Det jævner lige sovsen lidt og gør, at vi får en mere grødet konsistens, hvilket vil gøre, at vores nachos ikke bliver for bløde, og at bønnerne sidder bedre fast på hver enkelt chips. Når bønnerne er most, så er vi klar til at loade vores nachos. Der skal selvfølgelig tortilla chips i bunden, så halvdelen af bønnerne, et lag revet cheddar, og så det hele en gang til. Der er nogen, der kun suger et lags, men jeg er nu en 2-lags kinda guy. Jeg er også en jalapeno kinda guy, så det skal vi da også have på toppen. Og så er den egentlig klar til kamp. Alt det her har taget mig cirka 1,5 time, og jeg har kunnet tage det meste af opvasken undervejs. Så nu mangler vi egentlig bare at smide de gode sager i en 220 grader varm ovn. Tofuen tager længst tid, så den starter jeg med, men prøv dig frem med de her anvisninger. Og lad os se på tofuen først. Den ser god ud. Vi skal lige se, om den er sprød. Hot damn. Mega sprød udenpå, saftig og chewy indeni. Man kunne sagtens bare spise den sådan her, men vi skal da lige polere den i buffalo sauce. Husk i øvrigt lige at varme sovsen op, ellers så gør smøret den lidt for tyk. Kast det rundt i sovsen og kom det over i en skål. Det er, hvad jeg kalder for pandekager. Men helt ærligt, se lige en gang. Den er faktisk både sur, sød, sprød og blød. Og spicy for den sags skyld. Og med dip til. Hvad mere kan du forlange? Jo, blomkål selvfølgelig. Den ser også god ud. Den er lige lidt mindre sprød end tofuen, men når den svømmer i buffalo sauce, så gør det faktisk ikke noget. Lad os også få den over i en skål, og hvad satan. Nu går den sgu ikke længere, lille ven. Du bliver snakket. Bing, bap, boom, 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 bop. Bam, the type of cool amount you wouldn't understand. Jeg synes, det er en hjernedødt god snack. De er lidt lettere end tofuen, og så har de en let syrlig smag fra saltlagen og en lækker frisk kålsmag, der står rigtig godt til sovsen. Jeg ved sgu ikke, hvilken en af dem, der er bedst, så I må prøve at lave dem begge to for at finde ud af det. Nachos har vi jo også lavet, og ja, det er bare en luksus ting, altså. Det er så nemt, og så bliver man velsignet med sådan et fad her. Osten og bønnerne har blandet sig smukt i ovnen og klistrer til hver enkelt chips. Jeg ville egentlig have lavet guac til mine nachos, men jeg kunne ikke finde en moden avocado, så der er en lidt kedelig salsa til. Men lidt har også ret, og det smager fandme godt alligevel. Og for mig er det altså et ret solidt spread at trylle frem, når man skal se en kamp. Det kræver selvfølgelig lidt forberedelse, men det giver noget frihed af alt er klar, inden gæsterne kommer, og at man bare skal smide det hele i ovnen i sidste øjeblik og tage det med ind foran kampen. Jeg håber, I har fået lidt inspiration, og at I har en god søndag med eller uden superskål. Jeg skal i hvert fald se kampen med masser af snacks, snoller, sofa og de stærke snus fra Sverige med vindstyrke 6. Kan I have det luksus?